Så er vi tilbage igen. Hej. Hello. Nu er det nat igen. Jeg har lige fået bygget huset. Det lyder godt. Så skal vi bare have skaffet os. Jeg bryder mig ikke om at være hernede. Skal jeg komme ned til dig? Det klarer mig nok. Det er bare mere. Der er ikke så sjovt med, når man ved, der render en endermand rundt hernede. Hvad har folk imod Enderman? Jeg synes, de er seje. Det har jeg. Jeg har ikke noget imod dem, men jeg har bare oplevet, at jeg så en endermand, så løb jeg væk fra ham og løb forholdsvis langt væk, så går han aggro på mig. Okay. Wow. Jeg går lige ud og skaffer noget mere sten til Du at må godt lige redde mig fra en edderkop. Okay, jeg kan godt se et bakke mere. Au. Styring. Hvor meget? 1. 2 har jeg. Ui. Nej, hvor fint. Jeg er træt. Jeg havde ikke med at dø til loftet, så jeg lavede det 3. Vi skulle nok overveje lige 1, 2, 3, 4, Det her hus skal udvides til et kæmpe hus. Jeps. Vi starter i det små. Vi skal lave en kæmpe base med tårn og det hele går awesome. Det kunne være sjovt. Jeg rykker lige ovnen. Ja, det skulle jeg lige faktisk sige til at gøre. Okay. Fordi jeg har lige lavet en chest til. Lad mig se. Sådan der. Nu er den meget større. Jeps. Jeg skal ud og skaffe sten, og så også lige slå nogle monstre ihjel. Monstre, de er gode. Jeg tror, jeg laver mig en, hvad det hedder, en saks, og så vil jeg gå i gang med at klippe et for. God idé. Wow, var der mange monstre, og der er en creeper. Den har ikke fået op på mig nu. Den er slet ikke fået op på mig. Jeg er helt bag ved den. Sneak attack. Dræbte Du er død, creeper. Du er død, creeper. Fik du noget ud af den? Ja, jeg dræbte creeper. Fik du noget ud af den? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg skal lige herned. Ja, det er rigtigt. Vi skal have en, et skelet til at slå en creeper ihjel, mener jeg. Hvorfor? Wow, der var en creeper lige bag ved mig. Så får vi vist en CD ud af det. Au. Der var en creeper lige bag ved mig, der sprang. Det kunne du godt høre. Gå du væk for fanden, din lortetop. Det var da irriterende. Jo, jeg fik en gunpowder. Også. Der er et får. Okay, den her nat, den går på at dræbe monstre, kan jeg se. Go! Og så får de spiser græs, så får de deres halvøjser tilbage. Vi skal lige have fjernet noget af alle de træer her, fordi så kan vi bedre se rundt. Jeg tror sgu kun, jeg fik et stykke. Der er altså også et får lige her over. Lige herovre. Pimpo. Ja. Du kan næsten ikke se det for sneen. Det kamuflerer så ret godt. Hvor siger du der? Lige herovre ved søen. Eller her. Der. Det jeg siger, man kan næsten ikke se det på grund af sneen. Hej. Skeletons. Jeg hader skeletons. Ja, jeg mangler et får mere. Der var et. Der var 2 faktisk. Wow. Ja, jeg fik skeletonen. Der kom jeg bare stop. Yay. Sådan der, så er der 6 stykker uld. Wow, der er 2 skeletons over ved vores hus. Og der er endnu en mine. Au. Du mener grotte. Ja, grotte. Dø, skeletons! Dø! Ved du hvad der... Ved du hvad der... Pedo! Ja. Au! Lepedo kommer. Au! Jeg nakker den med min saks! Au! Nej, jeg kom til at gå ud og spille. Sådan så vi er døde. Der. Nej, det var sgu ikke den. Nu skal jeg lige finde serveren igen. Hvad fanden er den hedder? Der. Jeg tager lige en ting. Ej, men. Au! Det var godt. Skal så lidt bedre. Ja, nu dør jeg. Det er sgu ikke særlig godt. Hiya! Du havde ikke særlig meget. I'm a ninja! Så dø dog! Au, for satan. Ej, det var da utroligt. Ej, bare lige lidt tæt på. Så er du færdig. Ej, det var da utroligt, at det er pro-skeleton. Nej, nu kommer der en til efter mig. Jeg har 1 hjerte tilbage. No! Run! Ja,
dør jeg også. Wow, fuck, og en zombie. Run! Run! Oh my god, der er så creeper herovre, mand! Ah! Det er Death Knight, tror jeg godt, vi kan kalde det. Jeg fik den, der rendt efter dig. Ja, nu kommer der en til efter dig. Skynd dig. Skynd dig ind i huset. At vi lavede et hul her til et vindue. De er væk. Fy. Det er det sjove ved Minecraft. Ja. Har du mit sværd? Ja, 2 sekunder. Jeg har lige noget, jeg lige skal lave. Jeg laver lige et nyt sværd. Det kan jeg ikke. Ui! Her. Svær. Og se, hvad jeg har her. Hvad har du? Jamen, det er kun én. 2 senge. Oh. Der er 2 senge nu. Wow! Farvel. Den skød ind af vinduet! Det ved jeg godt. Jeg kan godt høre det. Og du har bare tænkt mig at... Den stod skelettet ihjel. Au! Wow. Fuck dig! Nej. Gå væk. Gå væk, skeleton! Det er min ven, du står og slår på. Ej, jeg kom til at åbne døren, mens du slog på skeletonen. Kan jeg lave det? Jeg tror, jeg kan. Du har stille herude. Du kan ikke lave TNT. Jeg ved i hvert fald godt, hvad jeg vil lave. Hvad? Jeg mangler 1 tråd mere. Hvad vil du lave? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Så laver jeg bare noget andet. Jeg vil Var lave en det- bue. Ja, det var også det, jeg tænkte på, jeg ville lave. Jeg må jeg godt lave en fiskestang i stedet for. Ja. Skal vi ikke lægge os til at sove, sådan, så vi ligesom spawner? Lav den her, så kan vi få noget af det mad også. Det lyder godt. Sover med mit sværd. Hold lidt. Har det en god idé. Nej. Nu op. Hold op. Sådan. Godnat. Ja. Nå. Hvad skal vi have klaret i dag så? Det ved jeg ikke. Hvad synes du? Vi skal have noget mad i hvert fald. Ja, det skal vi. Og der er stadig skældes i vandet. Og jeg har noget bone meal. Jeg har en boner. Vi kan også have lavet en farm jo. Det kunne vi også. Det ville faktisk være en god idé. Jeg har der ligger nogle seeds i chesten. Så tror jeg vil lave en skov. Du kunne have, vi skal i hvert fald hegne det ind vores farm. Vi er 3 nok til at kunne gøre det. Ja, og så skal vi have lavet noget dyrefarm også. Hvad hedder det i Minecraft? Stenspade. Jeg har en stenspade. Vi skal også lige Hvor skal vi lave Hvor skal vi lave den henne? jeg kan lære den her omkring. Nærheden af vores hus. Kom nu, fisk. Vi kan bare, Jeg ved, hvad jo. vi kan bare starte med at lave den her. Vi kan altid rykke den til et eller andet sted. Tænker jeg. Hvis vi nu bare starter her. Så skal jeg lige have lavet mig et spand. Sådan. Jeg har en lille bro, jeg kan stå og fiske på. Wow. Det er fiskebroen. Hvad var det jeg ville lave mig? Skal vi så bare optage i et par timer eller sådan noget? Yeah. Så kan du bare dele det selv op på... Du kan jo ikke optage... Du kan ikke lægge video ud, der varer mere end en kvarter indtil videre jo. Jo, det kan jeg godt. Kan du det? For jeg har over 50 subscribers, så det kan jeg godt. Fint nok. Jamen så kan du godt, men så kan du bare optage, så kan du bare selv dele videoerne jo. Jamen det er også det jeg tænker mig. Så har du til et par mange gange nu. Ej, kom nu fisk.
sætter lige min Minecraft-lyd lidt op, så jeg kan høre det. The fishes don't like you. Nope. Jeg synes, vi skal lave en hel kælder, når vi skal have lavet portalen til det netter. Den skal ligge, den skal ligge i kælderen. Jeg har aldrig sådan rigtig været i netterverden. Har du ikke? Ikke sådan rigtig. Kun Så. lidt. Fik et fisk. Så skal vi en tur til det netter. Jeps. Det lover jeg. Vi må bare skynde os og nå så langt i Minecraft, som vi overhovedet kan. Så vi må skynde os så meget vi kan. Ja, og så må folk komme, og så skal folk, synes jeg, som du sagde, som du har sagt, så skal folk komme med missioner til, hvad skal vi lave? Ja, quests. Det ville være meget sjovt. Hvor ville det ikke undre mig, hvis Mark han kom op med den der, lav en guldpik. Eller, det vil jeg i hvert fald komme med. Men det er også fordi, det er mig. Jeps. Hvordan kan det være, at guld-items ikke er særlig gode? Fordi at guld repræsenterer det, som det også er, gør for det virkelige verden. At guld, det er et dyrt materiale, men det er noget lort. Det kan ikke bruges til en skid. Okay, fint. Hvad så med diamond? Diamond, det kan jo bruges til meget. Det er det mest stabile materiale i verden. Og forresten så var jeg inde og kigge på Minecrafts, den der shop-ting, man kan gå ind på og købe ting fra, ikke? Ja. Der kan du få en halskæde til piger. Ja. Hvor det er sådan en lille, du ved, når du har meget med diamond. Sådan en halskæde, hvor der er sådan en diamond i Minecraft. Fuck, hvor awesome. Den skal jeg så meget have. Diamonds are girls best friend. Ja. Det siger man jo. Ja. Lort, det er fisk. Og hvad siger man er mandens bedste ven? Kvinde. Mad i køkkenet. Bacon. Det vil jeg i hvert fald sige. Ja, okay, fair nok. Men altså, så vil jeg sige en kvinde, der kan være i køkkenet, fordi så kan de bare få alt det mad, de vil jo. Så behøves de jo slet ikke at rejse sig jo. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, der er noget bedre end at lave mad. Det er noget af det bedste. Gider du så ikke komme og lave aftensmad til mig? Det må vi bare finde ud af. Det kan vi godt. Fint nok. Jeg har lidt langt ned til dig, men omvendt kan man sige, jeg har længere til Mark, så på den måde udgør det godt. Nå, nu synes jeg, at jeg skal lave noget indhegning. Hvis jeg ikke snart får en fisk, så går jeg et andet sted hen og laver noget andet. Rage. Hvordan er det nu, man laver hegn? Det har jeg faktisk glemt. Det er pinligt. Det er bare sticks. Hvor mange? Er det ikke 6 eller sådan noget? Jo. Sådan der. Så har jeg 64. Hvis du skal lave en gate, så fjerner du bare det der i midten, og så putter planks i. Hvis du skal lave en hoe. En ho, ja. Skeleton, du skræmmer fiskene væk. Det her, det har jeg ikke så måde til. Det forstår jeg godt. Det er derfor, jeg aldrig fisker. Det er derfor, vi må... Nej! Du fik ikke en bjørn på krogen. Jo! Fisk! Det er faktisk frustrerende, det der. Den er lige i mit synsvinkel. Du morder. Det der, ikke? Det er faktisk rimelig trist. I have catch a pedopumba. You have catch a bear. A pedobear. Det er Goddammit. ikke vel blevet nat, vel? Det kan jeg ikke engang se. Vi skal have noget sten og nogle ressourcer, så jeg smutter lige. Yes. Vil du have min pickaxe med? Jeg har taget en. Okay. Au. Har du fakler? Nej. Bare du så ikke gå dybt ind. Dybt det nå. Ind i... Jeg går ikke ind i grotten lige nu i hvert fald. Jeg går bare derhen, hvor der var kul i starten. Vi skulle have noget lava. Det skal vi samle, så kan vi lave en cobblestone generator. Det er rigtigt. Ja, så slipper vi for at gå. Men nu det skal vi have lavet. Det er en af vores quests. Det skal vi have lavet i vores slot. Ja. Og nu du siger
cobblestone generator, ikke? Mm. Det minder mig om Skyblock, jeg lavede med Mark for lang tid siden. Hold da kæft, det var det helvede. Det var lige det, vi optog i går med mig og mine venner. Vi lavede Skyblock. Det er... jeg har ikke noget mod banen overhovedet. Den er sjov nok. Men hold da kæft, det tager lang tid. Det gjorde det ikke for os. Jeg tror, vi har brugt en 7-8 timer på den bane. Jamen, vi har jo lavet alt muligt ud over den. Nå ja, selvfølgelig. Så. Den er også sjov. Jamen, det er den. Så absolut. Det er en god bane. Den er rigtig godt lavet. Jeg tænker på, at den er så simpel. Mm. Men yes, den er bare et helvede at gå igennem, synes jeg. Så ligger vi lige dem der. Hvad siger tiden? I don't know. Så jeg bider den bare op. Film. Fordi jeg har haft noget af en Jeg kan da bare tage vores ruin lige her. Jeg må se. Nå, er det en ho, jeg skal have lavet? Ja. Skal du have noget sten? Nej, jeg har. Nå, det er der har det hele. Ej, jeg har 7 stykker eller sådan noget. Jeg har næsten en stack. Det er mit mål lige at samle en stack sten. 1, 2, 3. Nej, nu. 5. 6. Gik i stykker. Hvad for en? Min, ja. Ja, vi skal også have fundet en monster spawner, så vi kan få nogle... Vi kan lave vores egen monster spawner. Jamen, så vi kan få melon seeds. Nå, på den måde, mener du. Værsgo. Så er der det er meget fint. Så er der farm. Så er der farm. Ved du hvad, vi har nok sten nu, så jeg kan have en stack. Skulle mere have noget mere træ. Så kan vi begynde at lave vores hus måske. Lidt bedre. Hvad skulle man gå i? Vi har stress på. Nu begynder det at blive Vi skal i hvert fald lige have det her ned. Der kommer en hel masse træer her. Men jeg vil gerne have, at vi skal kunne se noget, når det er, vi ja. Rundt omkring. Det var hele det træ. Det må jeg nu sige, men det er sgu rart med den mod der. Så du slipper det er det faktisk. Så er vi faktisk, det er faktisk meget nemmere. Skal lige tænke på, det ved at blive nat. Ja. Skal vi sove, eller skal vi sige fuck it, kom med de dyr? Fuck it, kom med de dyr, så er det sgu da meget sjovere. Ja, det er udfordrende. Ja, jeg hader også monstre, men når jeg vil optage, så siger jeg mere sådan, ej, ved du hvad, der skal sgu ske noget sjovere, så bliver det sgu for kedeligt. Ikke noget, men det er nu sjovt, når du får et chok en gang imellem, når de der creepers kommer. Jeg ved det godt. Sådan, BOOM! Det morer mig. Jeg hader den der nummer 2 episode, der bare kom 6 creeper eller sådan noget. Det var... Altså. Og du er lige ved at udvide her. God idé. Ja, jeg lukkede bare lige sådan.